Hej. Når I har fundet sådan en pose, så vil jeg vise, hvad er den indhold i den pose, og hvordan vi kan lave vores egen projekt. Den er for eksempel min projekt, og jeg har lavet den lidt fra andre materialer, altså sådan dagligdags materialer. Men jeres projekt vil komme fra Remite Center, og materialer kommer fra Remite Center. Og nu åbner vi bare en tilfældig pose for at se, hvad har vi derinde. Ting, som I har her, det er en metaltråd. Og det er forskellige måske længde. Men I bruger dem, som I har. Så har vi sådan en plastik, jeg vil sige. Piberanser, surer, nogle perler. Alt mulige materialer. Det, som I skal gøre gerne. At I, for eksempel surrøre, de kan skæres, eller undskyld, klippes i stykker. Vigtigt, når man starter en dekoration, sådan, at man bøjer her, og så starter man at ligesom bygge sin egen komposition. Så kan man jo bare improvisere. Finde de ting som, åh, hvad har jeg her? Okay, jeg har sådan tekstil, eller plastik, så den klipper jeg i stykker, og så bare bygge min egen, ups, det var forkert, det er lige meget, min egen dekorative, det ved jeg ikke, genstand, eller sådan. Og jeg vil vise, hvordan det vil se ud. Vigtige ting også er, i hver i en af jeres pakke, I har også sådan en lille skilt til jeres navn eller etiket, hvor husk at skrive jeres navn, for så kan jeg senere genkende jeres værker, hvis vi vil når vi vil udstille dem. Så jeg viser senere, hvordan I arbejder med det, og hvis I synes, de materialer, som er i pusen, det er ikke nok, find også hjemmegenstand, ligesom jeg har gjort. Jeg har præcis klippet i stykker alt mulige materialer. Og det er som gamle piller og bare sådan toiletruller. Så det er alt muligt. I kan ligesom sætte ekstra ting til den pose, som I har fået. Tak, og jeg håber, vi ser færdige resultater snart.